Vores situation er den, at vi har lige renoveret et hus. Og nu står vi der og skal have noget for vores vinduer. På kontoret der vil vi rigtig gerne i løbet af eftermiddagen også kunne lukke lidt ned, så vi ikke har solen til at stå direkte ind i computerskærmen, men stadigvæk have åbne vinduer. Der var jo heldigvis et produkt, hvor at der er kombineret fluenet og mørklægningsgardiner. Se nu her, det var en af de udfordringer, jeg også særligt havde her, det er, at lyset det står ind i min computer her. Og når der nu er dejligt lys, så vil vi jo gerne have det her. Men det er træls ind i sådan en computerskærm. Så her med duplice-løsningen, der kan jeg både have nettet nede, så jeg ikke bliver generet af fluerne. Men jeg kan lige tage selve mørklægningsdelen halvvejs ned, og så har jeg ikke lys i min skærm. Lige fra første kontakt, der har der bare været et super godt flow i tingene. Altså både fra da jeg kontakter fluenet.dk til opmålingen sker, til de kommer ud og monterer det, og jeg rent faktisk har min fluenet.